Velkommen til Twin Ball Podcast. Podcasten, hvor vi snakker med vores venner om alt, hvad der rører sig på den danske Blood Bowl scene, og sammen glæder os til Twin Ball. And now, Twin Ball. The whole thing is ridiculous. and here's something else that's big news. Hej Bastian, velkommen til podcasten. Hej Kasper, tak. Men hvad er det nu, du hedder, når du ikke hedder Bastian? Jamen, når jeg ikke hedder Bastian, så i NAF-regi i hvert fald hedder jeg Morstad, eller Morstad. Jeg ved ikke engang helt selv, hvordan jeg udtaler det. Det er en sammenslutning af mine to efternavne, Moral og Skokstad, så jeg kaldte det Morstad. Og jeg troede jo, du var sådan ny i miljøet, men jeg kan jo se, at dit NAF-nummer er ufattelig meget lavere end mit. Så jeg tænkte, vi skulle starte med måske din vej ind i miljøet, og det hele taget ind i gaming måske endda er spændende. Det kan vi sagtens snakke om. Altså, jeg har jo en... Ja, det ved jeg ikke, om det er en lang historie. Der er mange, der har lang historie, men jeg har samlet på Warhammer rigtig lang tid, siden jeg var en lille purk i fritidshjemmet, hvor man 40.000, og så har jeg samlet rigtig meget på det. Og så efter en del år, og da jeg blev 18 år, og så der var en jobmulighed i Games Workshop, så fik jeg den. Startede der, og har brugt rigtig meget energi på alt muligt Warhammer, både fantasy og Necromunda og Mordheim og alt muligt. Og så, jeg var egentlig mest til de store spil, 40.000, og fantasy, dem brugte jeg mest tid på. Det var ligesom spillene. Og når man så bliver ansat i GV, så er det også de spil, man fokuserer på, fordi det er jo det, der sælger mest i forhold til sådan en butiksøje med, som jeg var ansat i. Og så var der så en af mine kollegaer der i Games Workshop, der kom fra Roskilde, der hed Benjamin, super flink fyr, som så åbnede mig op til Blood Bowl. Og jeg tror, det var der i... Ja, hvad har det været? Det var omkring starten af 0'erne, da de lidt relancerede Blood Bowl igen. Sådan, de havde sådan en kort udgivelse, tror jeg. Eller i hvert fald begyndte det at komme ind på hjemmesiden igen, at man kunne bestille holdene og sådan noget. Og så startede vi en liga op dernede, hvor mit første hold, det var Vampires, fordi det tænkte jeg var en god idé at starte med. Og brugte... og jeg tror måske, det var det der med, at der var 2 positionals, det synes jeg var overskueligt, så jeg tog det hold. Og så begyndte jeg at gå sygt meget op i det, og ville gerne være god til det, og sad og læste alle mulige strategier for, hvordan fanden man kunne spille med Bloodlust, fordi det var så svært at spille med dengang. Det er jo lidt ligesom det er i dag. Det var bare slemmere i gamle dage, fordi ens vampyrer løb af banen og sådan noget. Og klarede mig egentlig sådan rimelig hæderligt, på trods af, at det var mit første team. Men vi var alle sammen lidt nye, så det var sådan en rigtig rookie league, hvor vi kartede rundt i det. Og så blev jeg så vild med det, at jeg startede min egen liga nede i den klub, jeg gik i. Empress Pride hed, og kørte den et par sæsoner. Og så var der en Giant Fanatic, hvor jeg havde lyst til at deltage til Blood Bowl i stedet for 40.000, som jeg ellers havde gjort før. Og så tog jeg med til det tilbage for længe siden. Og det var så der, jeg meldte mig ind i NAF, og fik mit NAF-nummer og NAF-navn, fordi det vidste jeg slet ikke, hvad var. Meldte mig bare til, og mødte op med et human-hold, og havde brugt en masse tid på at male og lave en display-base og alt muligt. Fancy noget, som jeg jo synes, man kunne gøre. Og så deltog jeg der, og så synes jeg egentlig ikke, det var sådan helt vildt sjovt at være til turnering, og det blev sådan lidt underlig oplevelse. Jeg synes, jeg mødte nogle folk, der ikke var så sjove at spille imod, og gik lidt surt i spillet på sådan turneringsbasis, så jeg meldte mig ikke til turneringer efter det. Der var også noget med nogle malerpoint, der blev givet, som var helt vildt underlige i forhold til, hvordan jeg synes, det skulle vurderes og sådan noget. Så jeg blev sådan lidt sur i det, og så tænkte jeg, screw it, jeg spiller bare 40.000, det er super fedt, og så spiller jeg Blood Bowl i min liga, og så er det bare fint, fordi det der turnering, det havde svært ved at overskue. Og så har jeg bare været sådan ude af det miljø, kan man sige, i lang tid, og fokuseret på de der ligaer, fordi det var det, jeg synes var sjovt at bygge holdet op, og have et narrativ omkring det. Og så døde det lidt hen igen, Blood Bowl-miljøet generelt, fordi GV lidt slap det igen. Og jeg fik ikke rigtig vedligeholdt ligaen nede i klubben der, og så stoppede jeg også der. Så gik der noget lang tid igen, og så startede de jo så op i 2016 der med Blood Bowl igen. GV genudgav det, og så tænkte jeg, shit mand, nu skal der med knald på. Og så startede vi igen en liga op i butikken, som vi kaldte Hafnia Bowl, eller Hafnia Ligaen. Det var min kollega Mark, der startede den. Og så efter første sæson, eller var det anden sæson, ja. Efter
ikke særlig mange sæsoner, så var jeg i hvert fald med til at arrangere den, og så endte jeg med så at overtage den. Og det er den, der hedder Hafnia Open, som jeg tror stadig i dag kører inde i København. Jeg frigav den så for 3-4 år siden, tror jeg, til en anden commission. Jeg tror, det var Adam, jeg gav den til Hargrim. Og så er den røget over til Morten efterfølgende. Og er blevet en lidt lille liga. Jeg tror, vi var oppe på, hvad var vi max? Vi var på et tidspunkt, var vi 16 eller 18 deltagere, tror jeg. Fordi det, der var så fedt ved at have en liga, mens man arbejdede i GV, det var, at man kunne også bruge sin platform og på arbejde til ligesom at prøve at få folk i gang med Blood Bowl, og så også få ens liga. Så vi fik sådan relativt mange nye til. Jeg har brugt meget energi på at få nye mennesker ind i Blood Bowl-miljøet, fordi jeg synes faktisk, det er et sindssygt genialt spil. På trods af min øvre oplevelse i turneringen, så synes jeg jo, at spillet er super, super fedt. Så jeg vil gerne have folk komme med og så, hvor fedt et spil det var. Så det var en god måde ligesom at få rekrutteret nye folk ind i hobbyen. Og så lavede vi med vilje ligaen, sådan, så den var relativt begyndervenlig. Forstået på den måde, at vi ikke havde alt for mange ekstra regler oven på det, der stod i bogen. Bare for ligesom at det var nemt at gå til, ikke? Så min vej ind i Blood Bowl har været igennem de andre Warhammer ligesom spil, og så den der turnering der. Det var det, der gav mig mit tidlige NAF-nummer. Og så har jeg egentlig været lidt ude af sådan turneringsmiljøet i mange, mange år. Og så har nogle af de Hafnia-drenge der, som jeg så har startet op, jeg har jo startet, eller jeg føler i hvert fald, jeg har været med til at starte Frederik Hassel op, altså Hasselnoddy, som jeg skal til Twin Bowl med faktisk. Det var ham, der er min makker. Han startede i Hafnia Open der, som hans første liga, så vidt jeg ved i hvert fald. Og har så holdt ved der og blevet rigtig god, og blev sammen med nogle af de andre drenge der fra Adam, som jeg også fik startet op i den liga tilbage til, da Adam han var en ung teenager. Jeg tror han var 12, da jeg startede med at møde ham, og så tror jeg fik ham ind i Blood Bowl-miljøet, da han var omkring 14 eller sådan noget. Det ved jeg ikke, noget i den retning. Og han er jo i 20'erne i dag eller sådan noget, ikke? Så det har ligesom været mit lille barn, den der Hafnia Open League der, som der så har fået en masse i gang. Og så har jeg så selv trådt lidt væk fra ligatingen, fordi det er der ikke så meget tid til. Og så havde Hasselnoddy og nogle af de andre der, de var taget til Danish Open, og Hasle har jo vundet Danish Open, det bedste danske spiller, tror jeg, for et par år tilbage med Orker, og har ligesom fået virkelig sat foden ind i turneringsmiljøet, og prøvet at lokke mig med et par gange. Og det er aldrig rigtig lige lykkedes. Og så tog jeg med til en Hafnia Bowl, tror jeg, med Adam for 2 år siden. Hvor jeg kun nåede at spille 1 kamp, fordi så blev jeg nødt til at tage hjem på grund af børn. Jeg fik også barn for 7 år siden. Det har også fyldt meget i mit fritidsliv. Men så nu er jeg sådan kommet frem til, at det er måske faktisk det er nemmere at prioritere tid til turneringer, og så tage afsted til dem en dag, end det er at prioritere tid til at manage en liga, og få folk til at spille, og lave alle mulige commissioner decisions hele tiden, og sådan noget. Så jeg egentlig, nu er jeg begyndt at prøve at rykke over i den del, altså turneringsmiljøet lidt mere, fordi det tror jeg er nemmere at ligesom få tid til. Og det er pisse sjovt. Altså jeg har virkelig fået nogle gode oplevelser siden dengang, og jeg har også kun hørt gode ting om det, så inden jeg startede. Så det har været fedt at komme tilbage til. Den lange vej, ja. Ja, det er en lang historie. Jeg kan sikkert også sige en masse andre ting om det, fordi Warhammer har bare været en del af mit liv, siden jeg var barn. Men det går også meget godt, det der turneringsmiljø. Ja. Jeg har fået nogle rimelig flotte placeringer, især her på det sidste. Ja, jamen det er også, det har virkelig været fedt at komme tilbage. Jeg synes, det går godt. Jeg har også altid gerne ville være god til det, som sagt. Så jeg gør jo hvad jeg kan. Jeg hører en masse podcasts, blandt andet jeres, men også en masse amerikanske podcasts for at prøve at blive bedre. Så ja, det går rigtig fint. Jeg synes, det er sjovt. Og ja, jeg har fået førstepladsen til Sevens turneringen for sidste år, og så fik jeg andenpladsen i år til Sevens også. Og det var... ufortjent, faktisk... ja. Det var lige præcis det, var. Ja, ufortjent. Ej, jeg havde jo en Radover med, der lavede Color Runner. Det var fantastisk. Vi mødte jo hinanden til den Sevens turnering der her i anden omgang. Ubehageligt. Det er, jeg ved ikke, om vi skal fortælle lytterne om, hvad der skete. Det er i hvert fald noget med, at de der Red Ogres, de tror, de kan dodge, og det kan de så åbenbart også. Så det er fantastisk. Ja, det var så åndssvagt, altså. Jeg havde en Red Ogre, der dodgede gennem
dobbelt lag af tackle zones, fordi jeg havde misset, at der var dobbelt lag af tackle zones. Men så rullede jeg bare de terninger, der skulle til, og så var det fint jo. Så blev det en draw. Det var perfekt. Ja, så gik jeg hjem og var trist. Det var dejligt. Ja. Og jeg vandt en anden god placering, det tror jeg var Garden Bowl. Sidste gang den var der. Der fik jeg en anden plads til Garden Bowl. Og ikke en første plads, fordi at der var en, der kunne drikke flere øl end mig. Så det kunne jeg ikke. Den tiebreaker tabte jeg på. Hvem fik førstepladsen? Kan du huske det? Det var Hauptmann. Hauptmann fik førstepladsen. Ja. Han kunne drikke lidt flere øl. Jeg er ret sikker på, at vi var af point og af touchdowns, men jeg havde flere casualties. Men jeg ved ikke, hvad opponent's score var. Det kunne jeg ikke regne ud. Så det kan godt være, at han havde fået den alligevel, hvis det var opponent's score. Det har jeg ikke noget idé om. Men jeg vandt over triple skulls til den turnering. Jeg siger det bare lige. Det er en... Det er en bedrift, i hvert fald en ting, jeg ikke har prøvet endnu, lad os sige det sådan. Ej, han ville jo nok mene, det var fordi han rullede 5 etter i streg over 2 ture, ikke? Men altså, ja, det snakker jo ikke så meget. Sejr. Nå, vi skulle egentlig snakke om Chaos Renegades, som du siger, ja. Så lad os sende, det må du jo ret god til at spille, så nu kan det være, der sidder nogen derude. Og, tak. Og spidser ører, ligesom du har gjort til andre podcasts. Jamen jeg håber da, jeg kan give nogen noget med i hvert fald. Altså, også fordi at mit turneringsmiljø er så relativt tidligt, så har jeg jo ikke de store stats inde på NAF og sådan noget, men jeg har kun tabt en kamp med Renegades, siden jeg startede med at spille i NAF-regi med dem. Og det tænker jeg jo, altså som udgangspunkt. Hvad er det, der gør dem så stærke? Hvis man sidder derude og tænker, jeg har aldrig prøvet Renegades før, hvorfor skal jeg spille det? Jamen, altså, det der er fedt med Renegades, det er, at du har mange big guys. Og det kan man jo sige, det har du også med Ogres, men altså, så du har en stor mur af styrke 5. Og det store forskel mellem Ogres og Renegades, det er jo, at udover de store big guys, så har du snotlings på Ogres, men her der har du faktisk nogle spillere, der kan lave nogle fede ting. Du har, en goblin, der kan snige sig rundt eller blive kastet med. Det har du selvfølgelig også på Ogres. Så har du en Skaven, der lige er lidt hurtigere end de fleste almindelige linemen. Så har du helt almindelige linemen-tropper som human linemen. Og på trods af, at han er kedelig, så har han faktisk en ret solid satline til 50.000. Altså han har en god rustning, en fin agility, en fin styrke og en fin movement. Altså han er en god all-around spiller. Hvis han får en skade, så vil han jo være en positioneret på mange hold. Ikke? Altså, så det er jo en god spiller i sig selv. Så når man har skades til det, så har man lige et par enkelte med blok eller noget i den retning, for lige at have det ekstra. Så har de Orken, som er langsom, men med høj armor. Og han er egentlig ret vigtig, men det kan vi måske komme til, når vi snakker om big guysene. Fordi han kan være tykkeværktøj for den der store Red Ogre der. Men den allervigtigste spiller, der er på holdet ud over big guysene, det er Dark Elfen. Han er den, der gør, at holdet kan det, de kan. For han har agility 2+. Og det gør bare, at du kan samle bolden op stabilt, du kan bevæge bolden stabilt, du kan komme ud af åndssvage situationer, så længe han har dodge. Det er sådan det vigtigste. Hvis du kan få dodge på ham, så er holdet rimelig godt sat. Han kan komme ud af de ting, hvor han måske bliver presset lidt. Og så er der de der big guys, og der er jo 4, man kan vælge imellem. Ja, lad os starte nedefra måske, for at sige sådan. Lad os starte med trolden. Ja. Han er god, fordi han er billig og har høj rustning og regen. Så det vil sige, hvis du laver der er lidt forskellige skoler med Renegades, og der er nogen, der vil have trolden med hver gang. Jeg er ikke helt på den vogn. Men det, der er fedt ved trolden, det er, at han er meget stabil op på linjen. Han er svær at fjerne, og hvis du ikke aktiverer ham hele tiden, så står han bare mega meget i vejen. Og så koster han mindre, det vil sige, når du laver roster building, så kan du ofte lige klemme en ekstra positioned ind, eller et ekstra reroll, eller en apothecary, du ikke havde råd til før, eller sådan noget, hvis du tager en trold i stedet for en mino eller en ogre for eksempel. Og så har han den der lidt højere armor, som gør, at han bliver på banen, fordi Renegades kræver lidt, at du har dine big guys på banen, før de er sjove. Hvis du først begynder at miste et par af dem, eller en bare, især når du spiller med tre big guys der, så skader det holdet ret meget. Så derfor er han god på den måde. Og så er der også den skjulte, som folk glemmer, at han er sådan en bludge-stopper, ikke? Fordi han kan bare kaste op på dem. Præcis. Du har muligheden for at stabbe folk. Og en ting er selvfølgelig, at det er godt, at han kan bludge folk, eller tage bludgersne ud. Det er godt i sig selv, men det bedste, synes jeg, ved at kunne kaste op, det er, at det har så lille chance for turnover. Fordi at du skal slå en etter, så skal du brække på dig selv, og du skal skade din egen armor.
før du overhovedet turnover. Jeg er faktisk ikke engang sikker på, om du turnover det. Hvordan er det nu reglerne er for det? Jeg kan ikke huske den sidste FAQ. Nej, det gør man vist nu. Det gør man, okay. Men det er bare, der er ret lille. Du skal rulle en etter først, så skal du bagefter rulle 10 plus, før det laver en turnover. Ikke? I modsætning til, når du blokker med ham, hvor at det vil være 1 and 9 ofte, fordi han for det meste ikke har blok. Du giver ham guard, hvis du giver ham noget for det meste af tiden. Ja. Så derfor, han er så stabil, kan det også være, og han er billig, ikke? Han er stabil og billig, de andre, tror jeg. Præcis. Altså hans største problem er really stupid, så han skal babysittes lidt nogle gange. Men det, for det meste spiller du ret kompakt som Renegades, så derfor så har du ofte en spiller i nærheden. Og det er faktisk også lidt der Goblin nogle gange kommer ind, hvis det er, at du har brug for, at din trold rejser sig op, og han er blevet isoleret lidt. Så kan Goblin med Stundi lige hoppe igennem og komme ind og hjælpe ham lidt. Ligesom de vil gøre på et Goblin-hold med trolde. Ja, lad os hoppe videre til en måske mere all-around big guy, Ogren. Ja, jamen Ogren, han er nemlig all-around. Han gør, hvad du beder ham om for det meste af tiden. Han har høj armor, 10 plus. Han kan også kaste Goblinen, og han gør det bedre, fordi han ikke har always hungry. Så for det meste, når du skal lave one turn, så bruger du faktisk Ogren. Der er mange, der tænker, at man bruger trolden, fordi Goblin trold, så hænger det sammen. Men rent spilteknisk giver det mere mening at kaste med Ogren. Så det er for det meste ham, jeg bruger, når det er, jeg har, når jeg har et one turn med Goblin, der skal sendes afsted. Hvis det er muligt. Så er hans Bonehead selvfølgelig irriterende på samme måde som Really Stupid, fordi han mister tackle zones. Og det kan nogle gange lave rigtig store problemer. Men det er trods alt kun en 2+. Og når jeg spiller med ham, så har han næsten altid blok. Fordi nogle gange har han guard, men jeg tager ikke Renegades med til en turnering, hvis ikke jeg kan få hvis jeg kan få mindst 2 big guys med blok. Jeg skal have 2 big guys og 2 stykke 5 spillere med blok på banen, ellers så synes jeg ikke, at Renegades giver mening. Så han får ofte blok, hvis det er et almindeligt ikke star player build, så vil han have blok på mit hold. Og sådan en styrke 5 ogre der med blok, han er altså farlig. 2 assists, så har du 3 terninger, og så kan du ret nemt få nogle knockdowns. Og så har de jo Mighty Blow, de der store sataner også, så det er the removal game, man går efter med dem. Ja, så er der jo de 2 andre, som minder lidt om hinanden, men lad os starte med den, der bliver taget mindst, Minotaur. Ja, Minotaur. Altså jeg er jo ret vild med begge de 2, der kommer nu. Minotauren er fed, fordi han har Frenzy. Frenzy er board control. Hvis du formår at bruge det ordentligt, for det første. Og for det andet er det også en casualty increaser, fordi du får lov til at blokke flere gange. Det har den downside, at du kan sidde fast nogle steder, fordi at folk kan lokke dig ind i fælder, eller hvis folk har sidestep, eller hvad vi er. Men det gode ved big guys, der sidder fast, det er, at de har styrke 5. Og min Minotaur vil også have blok, hvis jeg havde ham med. Og derfor, så selvom han sætter sig fast på et eller andet, så er han rimelig svær at få ned, og folk skal bruge relativt mange ressourcer på at fjerne ham. Så man skal selvfølgelig tænke over, hvor man blitzer med ham, eller blokker for den sags skyld. Men det gør ikke så meget, det der frenzy, hvis han sidder fast. Til gengæld, den magt, man får af at have frenzy, i forhold til sideline control, er bare meget mere værd. Og det andet fede ved Minotauren, det er, at han har horns, kombineret med styrke 5. Så det, der er det fedeste, når man har mange big guys, det er, at man kan generere 3-dice blocks. Og når man så skal blitze med en spiller, så skal man bruge 2 spillere som assist for ligesom at få den 3-dice. Men med Minotauren kan du nøjes med en enkelt, og så kan du stadig få 3 terninger på. Så den mængde af ressourcer, du skal bruge på at blitze et eller andet sted, er meget mindre. Det vil sige, at din board control kan være større med Minotauren end for eksempel Red Ogre i den sammenhæng. Fordi at du ikke skal bruge lige så mange ressourcer på at sørge for, at du får et 3-dice blitz, som er det, du skal gøre hver gang du kan. Der er selvfølgelig mange stykke 4-spillere derude efterhånden, så det er lidt sværere at finde, end det har været før. Med de hold, der er kommet ud. Men alle teams har nogen, du kan blitze, der vil give 3 dice ret ofte, med bare en enkelt assist på Minotauren. Og derfor er han mega fed. Ja, så har han jo Unchanneled Fury, og det er jo måske i virkeligheden det, der adskiller ham allermest fra den anden. Altså Red Ogre, ikke? Jo, Unchanneled Fury er der jo nogen, der vil mene er den bedste drawback. Jeg er ikke måske helt enig, men det fede ved den i hvert fald, det er, at han aldrig mister sin tackle zones. Det kan ikke lade sig gøre. Han har altid sin tackle zones, så han er ikke en af de der big guys, der laver et hul midt i din defensive line på et eller andet tidspunkt, fordi han bare
beslutter sig for, at nu skal han dufte til blomster. Selv hvis han gør det, så er han stadig sur nok til at have en tackle zone. Og det er bare guld værd nogle gange, når man står i et eller andet defensive formation. For der nogle gange gælder det om at dække relativt bredt op, især mod 11 og sådan noget, så er det bare meget irriterende, at dine big guys står der og laver huller i din defense. Og det er der, hvor han er rigtig god. Så rykker han sig godt nok ikke, og hvis han ruller den der etter, så kan du ikke få lov til at gøre det, du gerne vil med ham. Og det er jo selvfølgelig ulempen ved det. Men det kan man med Red Ogren jo. Han gør altid, hvad han skal. Han gør altid, hvad han skal. Red Ogren er kongen af de 4 big guys, man kan vælge, hvis du spørger mig. Han er simpelthen så dygtig. Han har højere movement end Minotaur, movement 6, hvilket kombineret med Frenzy er fantastisk. Han har Prehensile Tail til at tage sig af diverse elver og gobliner og sådan noget, kan faktisk base dem og være meget irriterende. Så har han, hvad er det nu den hedder? Den hedder ikke Unchanneled Fury. Animal Savagery. Animal Savagery, det hedder jeg. Det er så nemt at sige. Ja, præcis. Animal Savagery. Og den gør bare, at du altid kan det, du vil med ham. Hvis du vil rykke ham almindeligt på 4 plus godt nok kun, så kan du stadig gøre det. Du skal bare tygge en af dine egne spillere. Ja, det er kun 4 plus, men nogle gange får du den, så behøver du ikke. Andre gange, så tykker du bare en spiller. Til gengæld får du lov til at rykke din styrke 5 spiller med blok, vil han altid have i mine tournament builds i hvert fald. Hen der, hvor du gerne vil have ham. Og det er bare virkelig godt, især fordi han også er Prehensile Tail, så du kan stille ham alle mulige meget irriterende steder. Og være en roadblock. For det meste vil han være en blitzer, fordi han har så meget movement og frenzy. Men når han skal rykke sig, så kan du også få lov til det, selvom at han fejler sit move. Og det er bare altid det værd. Det betyder også, at du aldrig mister dit blitz. Hver gang du blitzer med Red Ogren, så er du sikker på, at du får lov. Kvæg at du selvfølgelig har en spiller i nærheden, som han kan tygge i. Og det er der, hvor Orken kommer ind i billedet og siger, at jeg har armor 10 plus, og derfor så, selvom jeg bliver tygget i, så dør jeg ikke. Og kan rejse mig op og gå igen bagefter. Famous last words, ja. Ja, præcis. Altså jeg vil sige, det skete en gang til den sidste turnering her, til Hafnir Bowl. Men ellers så plejede Orken faktisk at rejse op og bare gå 2 felter i stedet for de 5, man plejer at kunne. Og for det meste er det helt fint. Ja, det er et meget powerful build. Nu har du været til et par turneringer. Hvad er sjovt at løbe ind i, og hvad er ikke sjovt at løbe ind i, synes du? Generelt er det sjovt at løbe ind i ting med lav armor, fordi når du tropper op med 3-4 big guys, så har du en masse mighty blow. Og jeg putter som sagt blok på så mange big guys som muligt. Og det gør bare, at du får mange knockdowns sammen med Frenzy, som sammen med mighty blow giver mange removals. Og så en vigtig del af buildet, når man gør Renegades også, det er at få en spiller, der har sneaky git også. Fordi det er dit blitz nummer 2 som Renegades. Du skal blitze noget, få det ned, og så skal du foule det. Og derfor så er Goblin ekstra fed, fordi ham kan du give sneaky git, og så behøver du egentlig ikke så mange assists, og så kan du fjerne spillere til højre og venstre ved lige et enkelt højt rull, eller du kan selvfølgelig også assiste lidt. Det kræver nogle gange, at din pitch control bliver lidt dårligere, men det er bare virkelig en god kombo. Blitz med Red Ogren, tramp med Goblin. Kvæg at du ikke har en bedre tramper med en Lord. Så lav armor. Er det så dem med høj armor, du ikke har lyst til at møde? Ja, så jeg har ikke lyst til at møde orker, synes jeg er meget irriterende. Nu var jeg rigtig heldig mod Jakob Lærkes her til Hafnir Bowl, hvor jeg bare rullede, jeg ved ikke hvor mange 10 plusser hele tiden, og jeg tror jeg fjernede, jeg har ikke engang talt på det til sidst, mand. Det var ligesom at spille mod Halflings nærmest med de terninger, jeg rullede, altså det var helt åndssvagt. Altså jeg gik lige kort forbi til den turnering og så utrolig mange grønne ud i sidelinjen. Utroligt træt Jakra, der sad over for dig. Jamen, han var meget træt på det tidspunkt, og det kan jeg godt forstå. Jeg tror, jeg fjernede på 4 ture, fjernede jeg 4 orker fra banen, og en trold. Og en trold, ja, okay. Ja, og altså 2 af dem var knockouts, og 2 af dem var casualties, ikke? Og så fortsatte jeg lidt bare med det resten af kampen. Jeg tror, jeg havde 5 i casualty-boksen, da vi var færdige, og han havde haft i hvert fald 5 i knockout-boksen også i løbet af den kamp. Jeg spillede på et tidspunkt mod 7 spillere, tror jeg, med min 11, da vi stillede op. Og det var det, de kan. Det er det, men det var orker med 12 spillere og en apothecary, tror jeg, ikke? Så sådan, altså, det er helt åndssvagt. Den der trold regenede heller ikke og sådan noget. Det var bare,
Ja, det var en vild dag på kontoret for mine big guys. Hvad med elver og stunties og sådan noget? Jamen, det er også rigtig fedt at spille imod. I hvert fald, langt de fleste stunties, hvis du ellers har blok på big guysene, er jo lækre at møde. Fordi de har ofte ikke blok på deres små dudes. Gobliner og halflings og snotlings og så videre. Og så kombineret med frenzy, så får du 6 terninger på dem, hver gang du blitzer dem med blok og mighty blow. Og de har så også, stunties, så de rører rimelig hurtigt ud. Og hvis de ikke gør, så kan man så trampe på dem bagefter. Elver er også ret nice, hvis ikke det er Dark Elves. De er lidt irriterende, synes jeg. Men det er fordi, at de kan også pitch control med deres frenzy ret hårdt. De har rigtig mange bludgers i forhold til, at det er styrke 3 spillere alle sammen. Så det er nok det elverhold, der er mindst fedt at møde. Men Wood Elves og Dark og og Pro Elves og sådan noget er ret fine. Nu har jeg ikke mødt dem så meget i turneringssammenhæng med Renegades endnu. Jeg har mødt Pro Elves en enkelt gang, og de sprang i luften rimelig hurtigt. Så det var nemt nok på den måde. Så ja. Sider. Fedt. Ja. Nu sidder vi jo optager et par dage før Twin Bowl, så det er selvfølgelig lidt sent, og folk har sendt rosters og sådan noget, men du har lavet et bud på på et rigtig godt, eller dit bud på et rigtig godt Chaos Renegade hold, ved jeg. Ja, præcis. Og mens du finder det, kan jeg jo sige, at når vi indspiller her, så har folk set racefordelingen. Ja. Og der er jo en Renegade-spiller. Ja, det er jo spændende at se, om han har taget det samme billede, som jeg har. Det er jo lidt interessant at tage i og se. Det glæder jeg mig til. Det, der er rigtig fedt med Renegades i Euro Bowl, det er, at når du desværre ikke får lov til at bruge squad points, så kan du faktisk få en ret solid roster, sådan rent spiller antalsmæssigt. Du kan komme op på 13 spillere. Ret nemt med en Apothecary. Og Apothecary sammen med 3 big guys, der er ret svære at fjerne, det er bare en god kombo. Det er lækkert at kunne tage en knockout og lade den blive inde på banen. Samtidig har du 2 rerolls. Måske skal vi gennemgå roster. Jeg kører bare igennem fra toppen, men i hvert fald en læge, 2 rerolls og 13 mand. Præcis, og det i sig selv er ret fantastisk. Så har vi en Red Ogre, som jeg har givet blok. Så har jeg taget en almindelig ogre, der har guard her. Og så har jeg taget en minotaur med blok. Der er jo nok nogen her, der vil sige, at jeg skulle have taget en trold i stedet for en af de to. Men det kan vi jo eventuelt lige vende tilbage til, hvis det er. Så har jeg en Dark Elf med dodge, fordi det skal man have hver gang man kan. En Goblin med sneaky git, fordi det skal man også have hver gang man har skillsene til det. Og så en Human Thrower med leader. Og det er egentlig fordi, at det er en billig måde lige at få et ekstra reroll ind på. Og pengene passer ret godt på lige at lave den på den måde. Fordi ellers kan man også sagtens køre uden en thrower, og så have en lineman med en ekstra skide eller et eller andet. Og så har jeg en ork med, uden noget, og en skaven med wrestle. Og så er resten lineman uden skills. En ork, der har taget plaster med, det er det han har. Ja, han har taget plaster og en rigtig god hjelm, og måske nogle juiceboxes eller et eller andet til lige at komme sig i pausen og sådan noget, fordi han skal bare tykkes godt og grundigt igennem en Red Ogre. Det er hans opgave. Og man kan, så det er ligesom buildet. Og det med big guysene, det er ligesom der, hvor den store beslutning ligger, synes jeg på en eller anden måde, når man skal tage Renegades med. Skal man have både Minotaur og Red Ogre? Og der er jo mange, der vil sige, at det måske er lidt for svagt forstået på den måde, at det er det build, hvor du er svagest på armoren. Du har nemlig 2 armor 9 plus gutter med. Ja, fordi de begge to er blitzerrollen, ikke? Jo, men det som jeg også kom lidt ind på før med Red Ogre, det er, at han kan være en rigtig god roadblock stadigvæk. Og når de har blok, de der big guys der, så er de altså svære at fjerne. Og grunden til, at jeg synes, det her build er så godt, det er fordi, at du kan vælge at blitze Minotauren og bruge relativt få ressourcer på det her 3-dice-blok, som jeg også kom ind på før. Og ligesom styre pitchen på den måde. Og du kan også gøre det med Red Ogre, hvis du vil være sikker på dit blitz og har muligheden for at lægge to assist på.
Samtidig har du 2 frenzied guys, det vil sige, at du kan have en på hver side af pitchen, til ligesom virkelig at true surfen. Normalt, når du spiller med Red Ogre alene, så står han i midten, for ligesom at kunne nå begge sider med sit frenzy. Men når du har begge frenzy-spillere med, så kan du stille en i hver side, når du laver sådan en helt standard anchor setup, eller chevron, eller hvad vi nu har af de her defensive setups. Og så kan du rigtig hurtigt true et surf på begge sider af banen. Og det giver bare en helt anden pitch control, synes jeg, som helt klart er det der ekstra armor ned værd. Og det andet det gør, det er det her som sagt med Red Ogre kan altså godt bevæge sig, selvom han ikke blitzer. Og det kan Minotauren ikke. Minotauren er lidt irriterende på den måde, at han skal helst blitze, hvis han skal bevæge sig. Ellers så skal han rulle 4+. Men det der med, at du så kan blitze med Minotauren, få 3 eller 6 terninger på et follow-up, og så også stadig rykke din Red Ogre, fordi han skal bare lige tygge den der ork, og så kan han få lov til at rykke derhen, hvor du gerne vil. Det giver bare nogle muligheder, som man ikke har, hvis man har en trold med i stedet for Minotauren. Som jeg synes er rigtig solide og giver ja, det giver mening, når du fortæller. Ja. Så skal du bare huske at give claw til din Red Ogre, jo. Det har jeg kommet til at gøre på et tidspunkt i Har du det? 3, Nej. og så først bagefter, lige da jeg havde trykket på det, så var jeg bare sådan, nej, idiot. Det hold, det blev også deleted relativt hurtigt efter. Fordi det er rigtig, rigtig dumt. Så er den der ork i hvert fald ekstra trist. Ja, præcis, så er det fuldstændig ligegyldigt. Så altså man kan sige, jeg har spillet det her build til Garden Bowl, og det var der, det gik ret godt. Og så har jeg ellers ikke spillet det, fordi at det er sjældent, man kan lave det her build, synes jeg, til turneringer. Fordi det kræver lidt, du har lidt ekstra penge. Og der har du til Twin Bowl og Euro Bowl, du har lige det der ekstra penge til at smide efter. For det meste har du kun 11,50, og her har du 11,80, og det gør lige, at den der Minotaur kan komme med, uden du skal sådan ofre noget særligt. I andre builds til turneringer, der vil du ikke nødvendigvis have råd til begge de her to, og stadig have et solidt roster ved siden af. Men det kan du til Twin Bowl-formatet og Euro Bowl-formatet. Men I har i hvert fald bygget jeres rosters forskelligt, så vidt jeg husker. Nu skal jeg lige huske 21 rosters igennem fra dage siden, men jeg synes, jeg kan huske det. Ja. Men det var de kedelige, eller hvad vi kan kalde det, sådan basis. Der er jo lidt flere sådan muligheder i Euro Bowl, og du har jo lavet alt muligt guf. Ja, jeg synes jo, dem lidt sådan løst igennem, idéerne i det i hvert fald. Ja. Jamen, måske ikke helt slavisk, men i hvert fald idéerne bag dem. Jamen ja, der er jo, altså, den helt store roster, synes jeg, som også er den, jeg spillede til Hafnia Bowl, det er jo Lord Borak-rosteren, som jo giver dig de her famøse 5 big guys. Der har du... 5? Jo, 4 stykke 5, dreng. Kun 4. Og ja. Vi snakkede om en med 5, men jeg har faktisk ikke kigget på, om du kan lade sig gøre det. Tror jeg ikke, det kan. Lad os lige se, om vi kan finde her. Nå, jo, der. Ja, altså det giver dig 4 big guys, og det er bare mega, mega fedt. Du har en blok Red Ogre, så har du Lord Borak, der også har blok med styrke 5 og Mighty Blow. Og så har du guard på en trold og en ogre. Og den eneste grund til, at vi så har trold og ogre her, det er pengene. Det er fordi Borak er dyr, og så for at kunne have ham med, så bliver du nødt til ligesom at gå ned på en trold. Det er også en 11-mands roster plus Borak, så det er 12 mand, og det er uden Apothecary, så på den måde er den lidt sværere. Til gengæld så har den et reroll og leader, det vil sige to rerolls plus Lord Boraks Lord of Chosen reroll, så du har 2,5 reroll-agtigt, ikke? På holdet. Hans reroll er jo sådan, at man kan bruge en gang i spillet. Og det helt fede ved ham, udover at han selvfølgelig er en styrke 5 big guy med blok, det er han også Dirty Player 2+ med Sneaky Git. Ja, det er det helt store sats, ikke? Men også det helt ubehagelige sats. Jo. Jeg synes jo i hvert fald, altså en af de ting, der tiltaler mig med Renegades, hvor man kan have de her big guys, som kan en masse sjove ting, det er også, at det er et relativt high variance team. Og det synes jeg bare er sjovt. Når tingene ikke helt måske nødvendigvis går efter planen, og så skal man tænke på sine fødder og lave planen om, fordi der er lige pludselig en, der boneheader, eller man står et mærkeligt sted, eller så æder din Red Ogre lige pludselig din ork eller din Human Lineman, det har du sgu ikke lige regnet med, og så skal du finde ud af, hvad fanden gør jeg nu. Til gengæld, så når det virker, så kan det også vælte fuldstændig en anden vej, som du gjorde mod Jakra der, og hans orker, hvor tingene bare springer i luften. Og jeg synes, når man lærer at kontrollere de dårlige situationer, så kommer der flere af de gode. Og der taler Lord Boraks Dirty Player 2+ bare rigtig meget ind i det her high variance tanke.
som er, at det kan godt være, at der er en relativt stor risiko ved at trampe med ham. Til gengæld er payoff relativt høj, fordi der er 2+ på dirty playeren, og du kan virkelig få overtaget, hvis du får fjernet folk hurtigt fra banen, og får den, ikke nok med, at du har 4 styrke 5 spillere på banen. Hvis du så også fjerner en spiller hver anden tur, så går det virkelig stærkt med dit overtag. Og så kan det også så kan du bedre håndtere, at du får dårlige ture, hvor at der boneheades eller really stupider til højre og venstre. Ja, det er også Lord Borak er også en big guy uden en nigger trade, kan man sige. Jeg tror faktisk, jeg har sagt det i podcasten før. Jeg har prøvet en enkelt gang at have Lord Borak med på et Castaway-hold, hvor jeg valgte at fyre nærmest hele holdet for at tage Lord Borak mod nogle orker, og jeg tror, at der var faktisk ikke nogen orker efter tur 6 eller 7 eller sådan noget. Og det var helt åndssvagt. Det virkede som at snyde, for jeg har købt ham og et par bribes eller sådan noget. Ja. Og nogle hobgoblinger et eller andet. Og det er som om, at det er godt, man ikke må købe bribes i Eurobowl, for bribe og Borak det er næsten sikkert takeout alle ture, hvis du bare kan tage en ned. Præcis, og det kan man og det er jo det, der er satset, ikke? Og det er det, som man skal ligesom gøre op med sig selv. Altså, hvis man spiller den lidt mere, den strategiske version af Lord Borak, som man for det meste skal spille, det er, at man jo bruger ham som en big guy, det første halvleg, basically, og ikke fouler alt for meget med ham. Med mindre, at der er et eller andet relativt high value target, der ligger sig på banen. Og så skal man helst gøre det, hvor man har et par assists, så man er sikker på, at det der dirty player ligesom kigger ind på casualty-rullet. Så man ligesom kan lave casualties på 8+, og removals på 6+. Det er der, man skal gøre det på den måde. Og så i anden halvleg kan man godt blive lidt mere frisky med det, hvis det er, man ligesom føler, at man bliver nødt til at prøve at presse den lidt. Men den lidt mere high-risk version er foul fra starten af, og det prøver jeg så vidt muligt at gøre, fordi jeg synes, at hvis du først får den der bold til at rulle i starten, så går det rigtig, rigtig godt for det meste. Det minder jo rigtig meget om et dværgeroster, som vi også ser til Twin Ball, og som vi også så til Hafnir. Det er jo også bare en death roller med +2, og det er jo også sådan, det er jo sneaky kid, ikke? Ja, sneaky kid typisk, og det er jo bare utrolig ubehageligt og total high risk. Ja, fordi altså man kan sige, den kamp jeg også tabte til Nepal, der mistede jeg Lord Borak på et åndssvagt foul, og det var mod Trips, hvor at jeg bliver lidt frustreret over, at tingene ikke rigtig virker, og så er jeg sådan, fuck det, jeg må bare give ham scoren, og så må jeg prøve at fjerne noget, inden han scorer. Og det eneste, der lå på gulvet, det var en linewoman uden skills, og så foulede jeg hende med Borak, og så rullede jeg dobbelt 3 på removal. Så sådan lidt, ikke rigtigt det værd, men ja, så det gik bare ned ad bakke derfra. Så det er jo den, man tager med, men jeg har det bare sådan, hvis du betaler, hvad er det, 240 han koster, ikke? Eller er det 260? Det kan jeg 260. 260.000 gold points for Lord Borak, og du så ikke bruger hans dirty player 2+, så kunne du sgu lige så godt have lavet være med at tage ham med. Ja, og det er jo en god segue til, er der andre, man har lyst til at tage? Nu er vi jo lidt i Stars. Ja, jamen der er lidt forskellige. Altså den anden star, man kan tage med, hvis man ligesom vil holde sig i det her med at få 3 eller 4 styrke 5 spillere ind, det er Byrod Vomit-Flesh. Ja, han er billig. Han er nemlig rigtig billig, og det fede ved ham i Eurobowl er det jo sådan, at alt efter hvor mange gold points starten koster, så koster han flere eller færre skills også at tage med. Så en ting er, at du sparer nogle penge på ham, fordi han er under 200.000, 180, så vidt jeg husker. Ja. Og så får du også et skill mere på holdet. Så når du tager det build, så kan du lige pludselig få sneaky git på din goblin, så du har din fowler der, som Lord Borak nu ikke længere kan udfylde. Og du kan købe et ekstra reroll på rosteren, så du ikke behøves at have leader med. Og han er jo ikke fantastisk, men han er en trold, ikke? En ekstra trold, mere eller mindre. Ja, han er en lidt bedre trold i den sammenhæng med, at han ikke har really stupid. Ja, altså han har dirty player +1 også, hvis man føler sig frisky. Så kan han også det, men han har ikke sneaky git. Så har han disturbing presence og foul appearance, men det du betaler for, det er, at han er en styrke 5 brik med movement 4. Så du ligesom kan sætte 4 styrke 5 spillere på banen. Og høj armor og alt det der. Det er en ekstra roadblock, ikke?
præcis. Det er solidt. Og der kan man både lave det med minotaurer og med trold, alt efter hvad man har lyst til. Hvis man kører det med minotaurer, så kører man blok på minoen, blok på red ogren, guard på ogren, dodge på dark elf og sneak it på goblin. Og hvis du kører med trolden, så får du en lille bit smule flere penge. Og så har du faktisk råd til at tage en leader thrower med. Og så kan du lige pludselig køre 3 rerolls. Altså 2 på rosteren og et leader reroll. Og så kan du også, der synes jeg ikke, at blok giver lige så meget på trolden, så det løsner også et ekstra skill point op, fordi så vil jeg give ham guard i stedet for. Og så du har ligesom stadig sneaky kit og dodge på de 2 vigtige, altså Dark Elfen og Goblinen der. Så det er ligesom de 2 Bylrod builds, jeg synes, der giver mening. Begge builds har dog ikke nogen Apothecary. Det kan man jo snakke lidt om, man synes det, og det bliver man lidt nødt til, fordi at det er en 12-mands roster på begge 2. Hvis man skal have ham med, fordi han koster alligevel 180. Det er jo en del penge, man skal lægge stadigvæk. Det er jo det. Der er en, der koster næsten det samme, men kan noget lidt andet, ikke? En lille rotte, eller en fed rotte, kan jeg sige det sådan. Jo, præcis. Han er ikke en lille rotte. Jeg har lavet basically samme build, bare med Glart i stedet for. Og der kører jeg så leader-buildet umiddelbart, fordi at han koster lige lidt mere, så derfor så giver trolden mere mening. Og fordi du så går fra at have en styrke, altså Glart, der har jo styrke 4 og Block og Claw, Juggernaut og Stand Firm og så videre, og Grab, han er virkelig en fed spiller til 195, altså det er fuldstændig vanvittigt, han koster så lidt, synes jeg. Så kan han også frenzy en gang i spillet, så han har ikke, du har ikke lige så meget brug for Minotaur, kan man sige. Men det betyder også bare, at du ikke på samme måde kan bully på styrken, som du kunne med Bylrod eller Borak. Så jeg synes, det er rart at komme op på de der 3 rerolls der. Men man kunne godt sløjfe throweren og opgradere trolden til en Minotaur, hvis man har lyst til det med blok i stedet for. Det er sådan lidt smag og behag. Men jeg synes, Glart er en blitzer. Det er ligesom det, der er hans rolle. Så hvis du har Glart med som blitzer, du har Red Ogren som blitzer, og du også tager en Minotaur med, som skal blitze, så begynder det lidt at miste sin pointe. Så har du alt for mange, der gerne vil det samme. Og derfor så kan jeg bedst lide troll-buildet med Glart. Og hvis man snakker en lille smule ud af Euroball og ser frem i tiden, så får de jo også snart 2 gutter runners, kan man sige. Ja, er det 2? De får i hvert fald skitter. Hvem er den anden? Hvis du 2 hovedspillere også for dem. Nå, Hakflem, ja, det er rigtigt. De kan få, Hakflem og hvad hedder det, skitter er ikke at det er et godt build, men det er da fantastisk vildt, at det også kan lade sig gøre. Skitter er money. Altså, hvis man kan få ham med på det hold, så vil jeg klart tage ham. Han er 150, så det er lidt mere til at have med at gøre. Det er meget overskueligt, du får en gutter runner på banen, og det er nok, altså så har han også prehensive tail og stab og alt muligt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det handler om at få den der gutter runner ind på holdet. Hvis vi nogensinde får lov til at spille med dem, det virker som om de bliver, ikke i NAF-regi i hvert fald, så bliver de nok bandet hele bundet. Ja, de bliver nok sat i samme kategori som Hakflem og Varrock blev jo også banet nu og sådan noget, ikke? På grund af det der, det er jo basically på grund af Underworld-buildet, ikke? Fordi jeg synes jo ikke, Varrock i sig selv er så fantastisk vanvittig. Det er mere, når han kommer ind på Underworld, det bliver crazy. Så jeg er meget sikker på, at han bliver banet. Altså når man kan stille ham med Norse, altså det er jo helt åndssvagt. Har de lige pludselig en gutter runner, eller Korn, som jo også selv spiller meget, ikke? Altså det største problem med Korn er, at de er nøkkel også, at de ikke kan finde ud af at komme tilbage, hvis først hvis de er 1 bagud eller 2 bagud, ikke? Og hvis de så lige pludselig har en gutter runner, så er det jo en anden snak. Altså. Eller Chaos Dværg. Der er rigtig mange af de her lidt langsomme, som bliver meget anderledes af sådan en gutter runner. Ja. Det var en lille aside. Ja. Er der ellers nogle af de der pakker, der sådan interesserer? Nu kan vi jo også godt snakke lidt frem mod Euroball og alle de andre turneringer. Hvis man ikke skal have stars, er der sådan noget, der er sådan er rigtig meningsfuldt af de andre pakker? Det synes jeg. Jeg synes ekstra skills er rigtig fed på Renegades også. Fordi Renegades har mange skills til at starte med, men de har også rigtig mange spillere, som jeg nævnte tidligere, der bare med en enkelt skill kan blive en positioned på et andet hold. Og derfor er det fedt at få ekstra skills på det hold, for ligesom at booste deres fleksibilitet i teamet. Så jeg har lavet et ekstra skill build også, som basically bare er mit Minu Spartan build, men med blok på en ekstra lineman.
Så det er en Red Ogre, en Ogre, en Minotaur, en Dark Elf, Goblin osv. Det er alle positions, og så er det så blok på de to Frenzy Dudes, Guard på Ogre, Sneaky Git på Goblin, Dodge på Dark Elf, Leader på en Thrower. Så det er et leader udgave, og så er det Wrestle på Skaven og blok på Lineman. Du har lige pludselig 2 Big Guy Blitzers, som nogle gange godt kan blive fanget, og derfor være ikke det bedste blitz, fordi de bare skal blokke. Og så har du en Skaven, der kan lege blitzer, når du skal have en dodge block spiller ned med wrestle og movement 7, så han kan komme ind på de der vinkler, man gerne vil have. Og så alternativt kan du blitze med en lineman med blok, hvis det er, at du bare står og skal have et helt almindeligt blitz et eller andet sted, hvor du ikke har lyst til at follow up, men gerne vil have sikkerheden i blokket. Samtidig med, at han kan være en fin line of scrimmage dude, hvis det er, du begynder at miste for mange af dine almindelige scener i kampen. Så det build synes jeg også er solidt. Der har du også 2 rerolls og en apothecary, så du kan også apothe en af de der big guys, og med leader kommer du op på 3 rerolls, så det synes jeg er meget, meget solidt. Også hvis man skal have Renegades med i et format, hvor man skal bruge squad points. Ja, der er rigtig mange muligheder, men du har ikke set muligheder i dem til Twin Ball, eller hvad foregår der? Jamen det er jo så det, der er det sjove. Hvad foregår der? Jamen jeg overvejede også at tage Renegades med, og det vil så være det der Spartan build med hvad hedder det, som er det her build bare uden blok på lineman. Jamen jeg tror, at jeg har forhippet mig så meget på Renegades er gode med Borak, at det er helst dem, jeg vil spille, hvis jeg skal spille i Eurobowl-regi. Jeg synes, at Khorne har et sindssygt solidt roster, og jeg synes, de er sjove at spille. Og det vigtigste beslutning til Khorne, det er, at jeg har bygget et hold ud af en masse AOS-spillere og modeller tilbage til den gang Khorne hed Khorne Demons. Og så har jeg malet dem og brugt rigtig meget energi på at male dem rigtig flot, synes jeg selv. Og jeg har ikke fået dem ud og spille en rigtig kamp endnu. Så jeg vil også rigtig gerne have dem på banen til en turnering og vise dem lidt frem, fordi en stor del af den her hobby for mig er også at bygge og male og lave nogle fede temaer. Og jeg synes, jeg har et rigtig fedt team, jeg godt kunne tænke mig at spille med på banen. Så det har også været med til at tage min beslutning, at jeg synes, de står rigtig godt i det her build med Spartan build. Altså uden squad points. Og så har jeg et hold, som jeg er rigtig stolt af at have bygget og malet, som jeg godt kunne tænke mig at tage med til en turnering. Så det var det perfekte tidspunkt at break dem ud. Ja, men Khorne er også populær. Der er jo sådan, at man kan vinde best in tier, der er stærke Khorne-spillere. For eksempel Shellshock med det geniale navn Surfing the Corn Pop. Surfing the Corn Pop, hedder hans hold det? Eller Corn Hop. Surfing the Corn Hop. Surfing the Corn Hop, okay, altså det er en fantastisk navn. Genialt holdnavn. Ja. Og jo, det er også et genialt roster. Det er stærke Khorne-spillere, men det er nok også fordi, at Khorne faktisk er ret godt i det her setup. Jamen jeg har på et tidspunkt kigget, jeg har spillet mod Seabros et par gange inden Danish Open, her sidste gang vi tog afsted til den. Og der havde han det her Khorne build, som næsten er det samme, man kan stille til Eurobowl. Jeg tror, det har en færre skede til Danish Open, eller sådan noget den retning. Og der havde han den her Satans Bloodspawn med blok. Og den er bare fucking god. Altså, når den har blok, så har den jo Claw, Mighty Blow og blocking med Frenzy og Enchanted Fury. Det er bare en sindssygt god big guy. Og jeg har sådan i mit hoved, har jeg valgt at italesætte det som en starplayer, der ikke er en starplayer. For jeg synes bare, at han er så god, at han nærmest lige så godt kunne være en starplayer med den kombination af skills, som han tropper op med. Så i et starplayer-løst format, der synes jeg, at han er meget stærk. Fordi han bare har den der kombination. Ja, når det her kommer ud, så har man jo set racefordelinger. Der er jo temmelig mange med tung armor, så jeg er helt sikker på, at de der store Claw Mighty Blow, de bliver guld værd. Ja, til gengæld virker det jo også som om, der kommer relativt meget Necromantic, og det er jo noget, som Khorne ikke synes er så sjovt, fordi det der med at have Frenzy og så spille mod Sidestep og Foul Appearance og Stand Firm, det er lidt irriterende. Og det build, der er med Khorne i hvert fald nu, jeg tror Shellshock har lavet det samme som mig, men der er der kun 3 Khorne Gors i. Og derfor så har du jo lidt flere Frenzy-spillere på banen, end i det build,
som Seabros i hvert fald spillede med til Danish Open, hvor han har 4 cornballs. Så på den måde er du lidt mere låst, kan man sige. Jamen, jeg skal spille ogres, jeg bliver glad for alt mit sidestep. Så ser vi lige bort præcis. fra, at alle mine ogres bliver slået ihjel. Men, Ja, præcis. Men jeg tror også, det der tiltaler mig så meget ved korn, det er netop den her big guy er så god. Og det er også derfor, jeg godt kan lide Renegades. Så big guys er bare fede. Store monstre med styrke 5 og Mighty Blow og splatter ting ud. Og du kan ikke helt regne med dem, men når de så gør det, de skal, så er de fuldstændig vanvittige. Fede og splitter ting fra hinanden og kan break cage open, og lige pludselig står du med en red ogre på din ball carrier, og det er pisse irriterende, og lige ved siden af ham så står der en ogre og brøler, og det er bare svært at deal med, og derfor er Korns big guy også bare så tiltalende for mig, fordi han er bare en force to be reckoned with, altså i sig selv. Så jeg kan rigtig godt lide hold med big guys, det er bare fedt at have. det er som om det der går igen, det er den her indestængte vrede. Big guys, der slår hårdt og rager. Ja, men jeg har også sagt, jeg har sagt til Hasselnørdie, som jeg skal spille på hold med, at jeg maler mig helt rød i hovedet, og så skriger jeg bare, for korn, hver gang der er noget dør til Twin Bowl. Ja, det er hvad skal Marker spille? Og det var Hasselnørdie, ikke? Jo, han skal spille, Necromantic. Så han skal spille dem, som er gode mod mit hold. Vi snakkede lidt om nogle forskellige muligheder, og jeg kunne godt tænke mig, at han spillede Vampires, fordi jeg synes, det er nogle af dem, der er allermest vanvittige i Eurobowl tiering. Men han havde ikke så meget lyst til at spille noget med så meget Hypnotic Gaze, hvor der var time limit på og sådan noget, når han ikke kunne nå at øve det så meget. Så time limiten er jo heldigvis 2,5 timer. Ja. Jeg tror bare, at han godt kunne have tænkt sig at have haft nogle træningskampe, hvis det var, og det havde han ikke rigtig tid til. Så han vil hellere spille et hold, han kendte lidt bedre. Og så kom vi frem til, at det enten skulle være Necromantic, som han har spillet rigtig meget også i Liga, og så, eller Dark Elves, fordi de er også ret gode i Eurobowl-billedet. Og så havde han bare mest lyst til at spille. Ellers så tror jeg, at han blev fascineret af ideen om, at vi begge to havde Frenzy. Og så havde han så også Claws. Så tænkte jeg, det er casualties, vi kører med Necromantic. Og så er de jo bare stærke. Altså kæft det godt build, de kan lave Necromantic. Så det var helt vildt. Det var Dark Elves og Necro, vi endte på. Jeg tror egentlig, hvis det bare var mig, der måtte bestemme, så tror jeg, at jeg hellere ville have haft, at han havde taget Dark Elves, fordi jeg tror, de er bedre til at vinde draws, eller vinde draws eller losses til draws i en pinch, end Necromantic er. De kan godt være stillet lidt dårligere i forhold til at lave sådan stretch plays, fordi de jo har meget få spillere, der kan håndtere bolden. Ikke? Så jeg tror måske, vi i den der sådan måde, som når holdene skal sådan finde ud af, om der er draws og losses i forhold til, hvor mange man har vundet indbyrdes og sådan noget, der kommer vi til at skulle kæmpe lidt for nogle af de der wins, fordi vi begge to har sådan nogle hold, der er lidt svært ved at komme tilbage fra hvis det først er gået galt i første halvleg. Men han er mega dygtig, så jeg tror sagtens, han kan trække noget ud af hatten alligevel. Ja. Han har jo movement 8 på Varulve, så alt skal nok gå. Ja, han er en stærk spiller. Og hvis alt går galt, så er der jo øl på bundbordet og midterbordet og topbordet. Ja, præcis. Og det bliver dejligt. Jeg har faktisk aldrig været til Twin Bowl før, så jeg har kun hørt om det, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at opleve det. Og nu kommer der også rigtig mange hold i år. Det er jo meget imponerende med den mængde mennesker. I hvert fald i dansk turneringsregi, så vidt jeg har forstået. Jeg har jo selv holdt en enkelt turnering, og jeg ville være glad, hvis der bare kom 8. Det tror jeg var mit mål. Men der kommer jo 50 til Twin Bowl, så det er jo helt vildt. Ja, 52. 52. Jeg var så heldig, at der var lige 2, der meldte til efter deadline, så vi kunne være et lige antal, og så arrangørerne også kunne få lov til at spille. Nej, hvor godt. Ja, og jeg har også selv gået og prøvet at rekruttere lidt og fået 2 gutter med ind her til sidst, som jeg tror. Jeg ved, har I en newcomer-pris ind til Twin Bowl? Det ved jeg ikke, om jeg har. Ja. Ja, fedt. Og det vil de være i spil til, fordi de meldte sig faktisk til NAF her til min turnering i november, og har ikke spillet turnering siden da, og er meget grønne, men har masser at gå på mod. Jeg glæder mig virkelig til at se dem komme, og håber, de får en mega god oplevelse. Der er også man kan vinde, også selvom man spiller dårligt. Man kan jo også vinde, man kan vinde bedste tier. Der er en lille præmie for hver tier. Ja. Så der er ikke nogen stunchy prize, kan man sige, men det nederste tier er jo stunchy. Ja. Og så tænkte vi, skal det kun være til stunchies? Det skal være til hele vejen op, så der er simpelthen
bedst i tier 1 og bedst i tier 2 og sådan nedad, så kan man selv regne ud, om man har en god eller en dårlig chance, og hvor mange der ligesom stiller op. Og der er most casts, og der er most touchdown, og der er vinder selvfølgelig, og der er spoon, og der er alt muligt. Så skulle jeg næsten lige have haft mit dokument åbent, men det har jeg ikke. Men det der så er anderledes, kan man sige, i forhold til, at man også kan vinde noget uden at spille godt, det er, at vi har en malepræmie, faktisk 2. En malepræmie for, en malepræmie for bedst malet, men vi har også en malepræmie for bedst, dem har jeg ikke malet selv. Og så håber vi, folk er ærlige, for det skal der også være. Den er selvfølgelig lidt mindre. Og vi har Lasse Kjær som dommer, hvis man har været på Facebook, så har man set hans helt eminente ripper. Ja, det var så flot. Afhængig af hvor hurtigt jeg er til at edit det her, så vil man også se en helt eminent Vargeist, som også er præmie. Ej, hvor fedt. Som vi også lægger på Facebook. Og det er nok lige omkring det her kommer ud, eller lige lidt efter. Så kig også efter den. Og så er der også en quizpræmie. Og vi har besluttet, at quizpræmien, det er... nu siger jeg, vi har besluttet. Det er faktisk dig, Bastian, der har besluttet. Så det går vi med. Vi har fået lavet sådan nogle pitches til Springboard. Vi synes selv, de er fede. Det er de samme som til World Cup'en. En lille smule anderledes, men og så med vores logo, ikke? Jo. Jeg synes, de er super lækre, og de kommer i en helt alt for lækker etui, som var helt unødvendigt. Det er super lækkert. Og den kan man vinde til quizzen, så det er en Kahoot, som vi kører. Så man behøver faktisk slet ikke at vinde en eneste kamp, for at kunne vinde en super fed præmie. Så kan man bare være rigtig god til at trykke hurtigt på det rigtige svar. Ja, det er jo det der med, at det skal være det rigtige svar. Ja, men vi sad jo, det der med, at det var mig, der bestemte, det ved jeg ikke, men vi snakkede i hvert fald om det til Hafnia Bowl der. Og jeg synes bare, at de er så lækre. Jeg slog terninger på dem i en eller anden video, hvor I promotede jeres raflebær. Og det er jo sådan noget, man ikke kan få andre steder end til den turnering. Så det vil jo helt klart være fedt at vinde. Jeg håber i hvert fald rigtig meget, at jeg vinder den. Ja, der er 22 minutters footage af mig, der slår terninger. Ja, før du rullede dobbeltskål. Det sker aldrig i kampe. Hvad sker der? Nej, præcis. Og apropos det der kamp mod Trips, så rullede jeg 4 dobbeltskolds i den kamp mod ham. Ja. Så det hjalp heller ikke. Og 3 af dem var på big guys, ikke? Det er ligesom om, det er lidt besværligt, når de ruller dobbeltskolds. Så går det hurtigt ned ad bakke. Ja. Ja, så vi glæder os. Det skal nok blive sjovt, og om ikke andet, så kan man drikke en øl. På det er 3 kampe, vi spiller, ikke? Det er 4. Er det rigtigt? Når vi 4 kampe på 2,5 timer? Ej, hvor er det godt. Det er jeg så glad for at høre, fordi jeg synes, de der turneringer med 3 kampe, det bliver sådan lidt underligt der, når man skal have topplaceringer. Så det er så godt. Men jeg har faktisk allerede, altså udover at jeg ikke lyder som om, jeg har læst det der opslag til, hvad der er, I har præmier og sådan noget, så har jeg jo meldt mig til for længe siden, fordi at jeg bare synes, det lyder som så fedt et koncept. Jeg kan faktisk heller ikke huske, om vi har lagt ud nogle steder, hvad der er præmier for, udover der er mange præmier. Nej. Vi har jo nu 7 leverandører, tror jeg. Yeah. Eller sponsor kan man kalde. Så der kommer også et helt dværgehold, man kan få fra hvad er hans navn? Vores tyske spiller. Pinligt. Det kommer lige om lidt. Kommer en fantastisk fyr fra Tyskland, som tager som har en lille business med printe, og han tager et helt dværgehold med, man kan vinde også. Ej, hvor sejt. Jeg synes også, det er ret fedt det her med, når vi kan formå at trække folk udefra op til danske turneringer. Det sker engang imellem til de store der. Det er fedt, der også kommer til Twin Bowl. Og det er jo det der med, gider man tage op for en enkelt dag, eller han hedder Flashman 1, 2, 3, 4. Ja. Eller vil man hellere blive hjemme så. Ja. Men det er en enkelt dags turnering. Jamen der har vi jo også, der kommer også nogle enkelte til Garden Bowl, tror jeg. Og så ellers er det jo hovedsageligt Danish Open, hvor det er 2-mands, ikke? Men det er også apropos det der, jeg ved ikke om det står i det script, men jeg synes det er en perfekt segue til, at mig og Hargrim har jo snakket om, at vi gerne vil prøve at lave en 2-dages turnering, netop på grund af, at det kan være lidt svært at få folk ude fra landets grænser til at komme op og være med. Og efter alt det her med World Cup, og Hargrim tager tit til England og sådan noget, og kender en masse derover, så har vi ligesom prøvet at se, om ikke vi kunne få stablet en 2-dages turnering op. Så vi kigger på at lave
her til slut august, tror jeg det er, hvor at vi kører en 2-dages turnering, der hedder Pier Bowl. Der er lige nogle venue-problemer og sådan noget, som vi lige skal have kigget på, men forhåbentlig så bliver det ud til noget havn, hvor at man kan tage en dukker eller sådan noget imellem spil og sådan noget. Det er i hvert fald vores idé. Er det så sådan noget med, at man har tilladelse til at smide de andre i vandet, når man bliver dicet og sådan noget? Er det sådan, det fungerer? Jeg vil sige, lige nu er vi på brainstorm-niveau omkring de der ting i hvert fald. Der er ikke så mange rammer andet, end vi godt kunne tænke os at lave 2 dage, og vi godt kunne tænke os at lave det på den venue der, som jeg muligvis har mulighed for at få fat på. Og så kunne vi godt tænke os, at det var en holdturnering også. Fordi det er lige inden Eurobowl, tror jeg, så det vil også være perfekt, du ved, for folk til at træne på, hvis det var, at de havde lyst til at møde op til sådan en. Ja, holdturneringer kan bare noget andet, og også i forhold til, hvis man er ny, det der med at sidde ved siden af din kammerat hele dagen, det kan også et eller andet. Ja, det der med, at man også ligesom vinder og taber sammen på en eller anden måde. Ikke? Jeg prøvede det en gang nu, og det var med Hovring, som var med til teamdraften. Der var jeg på hold med ham her lige i slutningen af november her sidste år. Og det var sindssygt fedt. Altså det der med at være 2 om, både at sidde og kigge på, hvad for nogle hold skal vi tage, og hvordan skal rosteren se ud, og hvordan kan man spille dem her, og hvad hvis du møder det her hold, og sådan noget. Vi snakkede en masse sammen på Facebook. Og så også til turneringen sådan støtte hinanden op, og sådan, hvordan går det der, og hvad skal vi gøre sådan her, og jamen jeg tror det er smart, når du skal spille mod den her spiller, at du gør sådan, hvad vi er. Men man ligesom er ligesom et makkerpar, der sammen prøver at vinde og tabe, og hvis det går dårligt, så støtter man hinanden op, og sådan noget. Det er bare fedt. Det er en rar følelse på en eller anden måde. Nu er det kun 2-mandshold, ikke? Men jeg tænker, at hvis man kommer endnu flere på, så kan et loss også betyde mindre. Hvis nu man taber en enkelt kamp, men man er 4 mand på holdet, og de 3 andre vinder, så vinder man stadig som hold. Det tænker jeg også kan være meget fedt på en eller anden måde. Kommer der så et koncept med, at man kan komme med på en badebillet, når det er Pier Bowl eller et eller andet? Så... Ja, vi skal helt sikkert lave en masse puns på det. Det er der ikke nogen tvivl om. Det må være spoon, det må være badebilletten. Ja, præcis. Det må være en badebillet. Bare nogle badebukser, tror jeg, så skal man hoppe i, hvis man er spoon. Og på de opløftende nyheder skal vi til at sige godnat, skulle jeg til at sige. Vi sidder her og optager om aftenen. Ja. Og jeg skal ud og bestille 150 smørbrød til Twin Bowl i morgen tidlig. Så jeg skal tidligt op. Jamen, jeg glæder mig også rigtig meget til, vi skal afsted. Det er jo her i den her weekend her. Det bliver skide godt. Men tak fordi du gad at lege, og vi ses lige om snart. Jamen i lige måde. Vi ses. Tak fordi I lyttede, og husk at følge os på twinbowl.dk.